Nu skal vi lære at rense og ordne rundfisk. Når man ser rundfisk, så kan du lige se her, så er alt det her rundfisk. Vi har en knurrhan, vi har en torsk, vi har firsing, og så har vi en smuk makrel. Makrellen, ikke? Prøv lige at se, hvor er den skønhed, hvor smuk den er. Jeg elsker makrel. Nå, du tænker måske, hvordan kan det alt sammen hedde rundfisk? Altså, de går under den samme kategori. Det er egentlig meget simpelt, fordi det her, det er en fladfisk. Og det her, det ligner ikke det her. Vi er enige om, det her, det er en rundfisk, og det her, det er en fladfisk. Så det her, det er fladt. Det er det rundt, okay? Der er ikke nogen, der hedder trekantet eller firkantet fisk. Så der er det der fladfisk, og så er der rundfisk, og det er det rundfisk. Jeg håber, vi alle sammen er så langt så godt med. Deres forme, om det er flad eller rund, har selvfølgelig en betydning for, hvordan vi flår, fliterer og renser den. Når det er, at vi har en rundfisk, så har vi to fléer. Modsat fladfisk, der har fire fléer. Så den har en flé her, og så har den en flé her. De er fuldstændig identiske, ligesom på alt muligt andet dyr. Ligesom os mennesker. Vi har en pat her, en pat her. En bold der, en bold der. Yes. Great examples. Ja, prøv at se her. Fisken, den er helt snorlig perfekt. Ej, ved du hvad? Hver gang jeg kigger på en torsk, så tænker jeg på den der maleri, der er på SMK af torsk. Kaja Bloks maleri med torsk, det er så smukt. Nå, den går lige til grænsen, den her. Den er købt af en fiskekutter. Og var det mindre, så måtte han faktisk ikke sælge den, mener jeg. Hvordan ordner vi den? Prøv at se her. Den er sådan en numsehul der. Hvis man presser for hårdt, så skider den. Ligesom mennesker. Så vi tager her og laver en snit. Stille og roligt. Se her. Det her, det er torskelever. Man kan spise dem. Jeg elsker at spise torskelever røget fra på dåse. Det er så frodigt. Og sindssygt gode at komme med mayo og sådan noget. Når man steger dem, det er jo super fede det her. Så dem her, dem kan man spise. Resterende, det spiser man 100% også et eller andet sted i verden. Det gør vi bare ikke i Danmark. Derefter tager jeg bare lige og fjerner det. Du har nok noget vand. Hvis ikke du har, så tager du lige hurtigt med noget serviet eller et eller andet. Og lige tør det her blod af. For når blodet først rammer kødet, så ændrer kødets farve sig, og det bliver mere mørkt, og det vil vi ikke have. Så er vi lige og fjerner det hele her. Yes. Så, der er mange måder at gribe sådan en torsk an på. Nogen vælger at gå ind fra siden og trække det op af, som aldrig lykkes mig. Jeg synes, der er for meget kød, der sidder på, når jeg gør det. Og det synes jeg er ærgerligt. Og så er der nogen som mig. Jeg kan godt lide at gøre det på den her måde, at jeg lige kaster, hvad vil man sige, flæsken på disken. Torsken på disken. Og så løfter jeg her på sin arm, og så løfter vi, så den har været i bad. Vi løfter lige på finnen her, og så tager vi og skærer det mod hovedet i en trekant, og så den der. As you can see, nu har vi hovedet her, og den sidder stadigvæk på der. Jo mere fisk der er på, jo mere stabil bliver den, så derfor så vil jeg faktisk altid lade hovedet sidde på, indtil jeg ligesom er færdig med at filetere. Jeg har lavet to skråsnit heroppe mod hovedet, bag finnerne. Bag det her gæller og finner, der har jeg lavet to snit op imod hovedet. Og nu tager jeg min kniv. Jeg sætter fisken på maven af den, hvor den ikke kan hygge sig. Imens jeg går ind heroppe fra, den har den her fin streg. Så vi skal faktisk ind, og så skal vi ramme denne streg. Først så laver vi lige en lille hul her på skinnet. Bum, bum. Og vi skal hele tiden være på den rigtige side af ben, sådan så vi ikke laver VU på den. Sådan der. Så går jeg bare ind, kan du se herind. Og så lader jeg min kniv arbejde ned mod benet. Altså hele tiden sådan sætter jeg min kniv på benene. Benet sidder lige her, så det er der, jeg lader min kniv spids komme på. Og så trækker jeg langsomt. Og det er vigtigt, at det bare sådan langsomt op ad benene. Der er ikke nogen grund til pikmåling. Hvis det er din første torsk, du ordner, gør det stille og roligt. Det handler om, jo mere kød du kan få ud af fisken, jo bedre er det. Går vi ind, fisk ind, fisk ud. Og vi laver, du har lagt mærke til det, så giver vi den sådan nogle gentle touch. Når du kommer her ind i midten, så er der den her tyk ben, der går igennem. Så lidt ligesom på vores fladfisk, så er der lige sådan, at man skal sådan lige komme over den med sin kniv. Og det gør det bare helt stille og roligt. Ikke noget med pres, for vi skærer ikke i benet, vi skærer i kødet. Det er vigtigt, at du ligesom lader kniven arbejde. Prøv at se. Det er faktisk sjovt, at den her torsk er lidt porøs i kødet. Det er egentlig mærkeligt, i den størrelse, den har. Hvorfor den er det? Så. Kan se der. Hup, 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 hup. Og sådan. Her, bum. Så tager vi den af. Og her, der skærer man så det her ben over. Der sidder sådan nogle ben her. Håber på. Ej, det er virkelig mærkeligt, at den er så porøs. Håber ikke, den har været saltet. Nej, den var helt frisk. Sådan. Så her, der har vi den ene flæs. Som du kan se, så er der ikke noget kød her på benet. Alt er kommet herover. Så herover, der har vi det her store, flot stykke filet. Hele stykket her. Der er ikke noget ben her. Der er noget ben, der sidder lige herinde i midten. Når det er, at man så ordner sin fisk, så er der selvfølgelig også nogle forskellige udskæringer, man ligesom kan gå efter.
Jeg tager min kniv og lige sætter den på se det her ben her. Kan du se dem? Det er ben, der sidder lige her. Der tager jeg og skærer lige inden det. Sådan. Og jeg mærker lige med fingeren, det går hertil. Sådan der. Det er det slaget på fisken. Og skærer det her. Finder jeg. Og alt det her rester, hvor der sidder noget ben på, det ryger selvfølgelig direkte i formgryden. Så der er ikke noget, der går til spil. Slaget her, det tager jeg lige og skærer af. Og her, der har jeg, sådan lige gør sådan der. Whoop. Et pænt stykke torsk. Og herover skal jeg lige vise jer en trick til jer, der har set min mørbra-video. Der kan jeg jo godt huske, at vi lavede sådan en trick, så der kom lige en ekstra kuvert mørbra ud af vores mørbra. Prøv at se her. Vi tager hele stykket her, lægger vi en lille snit, og så går vi ind til skinnet. Så tager vi lige så stille og lige friterer den, så længe vores samvittighed holder. Når vi så kommer her, så flipper vi. Og hernede, der sætter vi en lille bitte snit, sådan så at fisken lige får lov til at åbne og knække sig. Sådan. Så sætter jeg min snit der. Så tager du en lille smule æggehvid, lige smører her, lukker, smører henover. Når du steger den her stykke fisk, og dine gæster spiser det, så er det altså fuldstændig som at spise det her. Fordi at det her kød her, det limer sig fuldstændig fast, så man kan slet ikke se, at det er halestykket, man flapper over. Normalt vil du ikke kunne stege det her stykke ensartet, fordi det er meget tyndt her og tykt her. Men på den her måde, så får vi fuldstændig samme tykkelse over det hele. Det betyder, at du kan bruge hele halestykket til mad. Og så tænker du måske, hvad gør vi med den her flap? For der sidder jo noget kød på den, og havde det været en større fisk, så havde flappen været langt større. Benet her tager vi bare lige og skærer af. Den skal i formgryden. Man kan gøre det, at man bare lige tager sin kniv. Og lige fjerner kødet fra skindet. Og med det her kød her, der kan du så lave min frikadelleopskrift, som er verdens sygeste fiskefrikadelleopskrift. Der kan du bruge alle slags hvidt fiskekød. Så det gruer jeg til frikadellegryden. Som du kan se, når man ordner en fisk, hele fisk, så er der ikke bare til én ret, det er ikke bare til stegning. Man kan selvfølgelig vælge at helstege det eller hele bage, men når man ligesom lærer at arbejde med de forskellige stykker af fisk, så kan man lave en hel masse sjov ting ud af det. Selv det her skind kan laves om til fiskeflæskesvær, og hoderne, fiskehoder. Nu er det her jo en lille bitte torsk, men lige her under øjet, lige her, der sidder der en muskel. Og det er faktisk torskekæben, der sidder der, og den er hammerne lækker. Altså, det er en delikatesse. Den tager vi lige. Altså igen, den er ikke særlig stor her. Den har konsistens fuldstændig som sådan havtæske. Altså helt fast på at se det her kollagenindhold i gummibold her. Ikke? Dem kan man skinstege. Man kan også vælge at bare kramme det i sin frikadellefars. Man kan gøre mange ting. Den anden side af fisken, det er fuldstændig nøjagtigt det samme. Der er nogen, der kan bare sætte kniven på halen og lige trække den. Det kan jeg ikke finde ud af. Så det igen går ind her. Stille og roligt. Løsne det her ben her. Wup, wup. Det er faktisk lige ud af landvejen, det her. Det handler om lidt øvelse, og det handler om, at man lige giver sig selv den tid, de nu skal have. Nu har jeg taget hele benet af, og torske hoved. Vi har torsken Torben her. Han er klar til at komme i fanggryden. Ham sætter vi herover. Jeg viser lige igen, hvor de her ben, der sidder hen på sig her. Her, hvor glansende skin er, der tager vi bare kniven. Og så går jeg ind, jeg kan se benene langs, og så sætter jeg en snit nedad. Det er godt nok nogle små torsk. Et eller andet dag, når vi har råd, hvis alle abonnerer, der ser den her video, så får jeg råd til at købe en stor torsk. Så kan jeg nemlig vise jer, hvordan man ordner sådan en. Så sætter vi en snit der. Heroppe, der har vi også det her vivu, der ikke skal være der. Der tager vi også bare lige og sætter en snit. Så bliver det bare lækkert. Men lad være med at ligesom tage for meget kød i dag. Husk, at alt koster det samme kilo, ikke? Jeg laver Danmarks største sådan nær et køkkenkanal, hvor intet går til spil. Og det sker det fandme heller ikke, men den er fucking fanget, og det er sådan en halvtruet dyreart. Når man så egentlig har den, så behandler den ordentligt. Så har vi lige at sætte en snit der. Bum. Med hele stykket gør vi nøjagtigt det samme. Vi går ind, og så sætter vi en snit her. Kommer hele vejen ned til skinnet. Og lige fjerner skinnet til den tykkelse, vi nu synes, den skal have. Så flipper vi, skærer skinnet, tager her og laver en lille bitte snit, sådan så at den har den her naturlige knæk, som om vi har skåret den med kniven. Du kommer selvfølgelig en lille bitte lag æggehvide på, og så lukker du. Og med den her lille snit, vi har lavet her, så ligner det også en skåret, flot stykke fisk. Og det der, ikke? Det der, det er penge.
Det er ikke ud af vinduet, men det er direkte i kassen. Og så er det også håndværk at, at vise noget ordentligt, altså et bedre stegning, når det er, at man har den her ensartet tykkelse. Jeg er en rigtig sømand nu. Og en rigtig sømand, han respekterer sin fisk. Nu skal I se her. Det er sådan her, man ordner torsk. Og det er ikke bare torsk, det er også andre slags rundfisk. Som du kan se her, så sådan en makrel er nøjagtigt det samme, eller andre slags rundfisk. Knorhagen også næsten det samme. Men så har vi sådan en fætter her. Den her grim satan her. Den er jeg nødt til at vise jer i en anden video, hvordan man ordner en piercing. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, at du har lært at ordne rundfisk i dag og rense den, og hvordan du ligesom fileterer det. Jeg kommer til at lave en hel masse videoer, hvor der er en hel masse fiskeretter og fisketilberedninger. Jeg kommer til at nørde en lille smule omkring det her med fisk, fordi jeg synes, flere mennesker skal lære at spise fisk. Specielt fra Danmark, fordi vi har noget af det bedste fisk på hele kloden. Tak for, at du kiggede med. God sommer.